den griner glade miner i dag en vidunderlig dag. Hvad har vi, Tim? Menneske-Tim? Hvordan står det til? Klokker kimer, folk i stimer. Lykken er lige til at tage. Tip-top! Jeg er virkelig et menneske. Grib en ven, kys en kind. Grin og grin lidt mere. Skyer forsvinder. Alting kører på skinner her. Læg modløsheden bag dig. Lad være at beklage dig. Sig soverne farvel. Du får det godt. Og lærer når blot du ændrer på dig selv. Jeg elsker udsigten heroppe fra. Lille myr, spinkle fyr. Du er pludselig stor og sej. Du har ramt rigtigt nu. Hele verden vil se op til dig. Der er hun. Hvad skal jeg sige til hende? Prinsesse Askepot, det er mig, Tim. Se, jeg er et menneske. Jeg er også et menneske nu. Lille myr, spinkle fyr. Du er pludselig stor og sej. Du har ramt rigtigt nu. Hele verden vil se op til dig. Ja, dig. Du bruges det her.